Vidste du, at 9 ud af 10 populære YouTubere vælger at skrive en bog? Vidste du også, at 34% af disse YouTubere har søskende, som er mindst lige så retarderede? De siger, at TV'et er dødt, radioen er død, og især bogmarkedet er dødt. For hvorfor læse en bog, når man kan få en god storytime på YouTube? YouTube er det nye medie for de unge. Og det vælger de så at skrive en bog om. Det er egentlig ret, rigtig mærkeligt, synes jeg. Men tilbage på sporet med min fortællerstemme. Er den overbevisende? Giver den dig myrekryb? Virker den professionel? Måske finder vi ud af det i den nye bog, som Johnny har valgt at udgive. What's up, boys? Og velkommen til min bogsignering. Det er en helt ny bog, jeg har lavet. Den kommer til at hedde Medaljen. Hvad handler den bog så om? Jo, lad os lige prøve at læse om det på bagsiden af Medaljen. Den er lavet af 99% ægte kvalitet, simpelthen. Hvorfor har jeg valgt at lave den i 99% ægte kvalitet? Jo, det er fordi, jeg vil helst ikke have den bliver stjålet. Og kvalitet, det skræmmer de andre YouTubere. Så stjæler de den ikke. De tænker, kvalitet, hvad er det for noget? Det har jeg ikke hørt noget om. Det skal jeg ikke have noget med at gøre. Selve budskabet med bogen, det er knep dig selv. Og det står faktisk også lige her, hvis man læser mellem linjerne lige her sted. Kan der eventuelt lige tegne en pil? Hvis du skal læse mellem linjerne, så lige her et sted, der er ligesom en pil her, eller hvad man kalder det. Men vanvittigt stopper ikke her. Det her er bogen, der bare bliver ved med at give. Og hvad giver den? How to pick. Lad os da bare lige prøve at bladre i den. Lad os se side 1. Der står så side 1. Det er for at gøre den mere overskueligt. Work in progress. Den er ligesom et fødselsdagskort. Når man åbner den, så spiller den en eller anden sang. Tydeligvis i stykker, det er i hvert fald ikke musik, det der. Der kommer desværre ikke til at være nogen bogsignering. Det tager fucking lang tid, mand. Det gider jeg overhovedet ikke at døje med. Til gengæld så kommer jeg til at vedhæfte den her paintfil, så man ligesom kan få en autograf. Selve udgivelsesdagen, det kommer til at foregå på et bibliotek. Johnny, hvorfor på et bibliotek? Jo, det er fordi, så når alle haterne, de rækker hånden op og siger, det er ikke en rigtig bog, så kan jeg sige, hold din fucking kæft, vi er på et bibliotek. Bogene kommer til at koste cirka 2 ugers lommepenge. I kan bare lige skrive en kommentar i kommentarfeltet, hvis I gerne vil have en. I behøver ikke skrive jeres adresse. Jeg skal nok finde jer.